så er det endnu en gang blevet tid til kortvideoer. Yeah! Det bliver rigtig... Yeah! Det er glad. Og subscribe og sådan noget, det kunne faktisk blive ret hurtigt. Men i dag skal vi kigge på fodboldkort. Yeah! Dem her. Vi må starte i gang. Der er dem her. Mbappé, han er meget god. Så har vi dem der. Der er meget her. Så. Det er meget gode, altså. Det må jeg sige. Men så, det er godt det her. Mbappé. Han er fandme også god, mand. Det er simpelthen så godt det her, mand. Det er jo alt. Så der er jo alt muligt her. Mbappé. Igen nu. Og det var så det for den her video. Jeg håber vi ses en anden gang. Eller om en uge. Ja, det var nemt. Nå, men hej.